Vi har 11 nomineringer til Robotshowet. Det har været pænt mange. Kæmpe overraskelse. Jeg faldt nærmest ned i stolen. Jamen, det var helt vildt. Ja. Hvordan har det så været for jer, altså modsat jeres tv-serie, som I jo kender? Det er jo lusinger på lusinger på lusinger. Det er bare... Det er så hårdt! Nej, det er også dejligt. Men det er det jo bare. Det er, så går det godt. Ikke alligevel. Så går det godt, ikke alligevel. Og så skriver man et manus. Så er det pissevært at skrive et manus. Så, altså, det er bare... Og så er det så fantastisk, når det lykkes. Det er ikke en sommerferie. Det er det ikke. Nej.